Hvad må det være sådan en flaske? Ud, jeg fandt en flaske dernede. Nej. Hold da op, lad os se, lad os se. Hvad er der i den? Der er et kort. Et kort? Det er nok et skattekort. Nej, det er der holdt, ikke? Ej, det er Kanalstræde. Det er derinde, alle skattekronerne ligger i den store fælleskasse. Hvad er det for nogle penge? Jamen, det er jo for eksempel de 3 millioner i østøttemidler, som Christiansborg har givet til Margrethes Orø for at videreudvikle øen. Er der pirater på spil? Er der pirater i Holbæk? Ja, det kan man måske godt sige, men ikke den slags, der har kniv i mund og klap for øjet, men en anden slags pirater. Okay. Og dog,